Hej sådan, og hjertelig velkommen til den her video. Som I nok godt kan se, så står jeg altså ude foran en dør. Og det er ikke bare hvilken som helst dør, det er altså mit værelse i mit nye hus, der er lige herinde. Og hvis I ikke allerede har set Mutti's video, så har hun altså holdt mit værelse hemmeligt som det eneste. Så det er altså i dag, man ser mit værelse for første gang. Og vi er i gang med at renovere det hele, så I kommer lidt ind i byggeprocessen. Og inden I lige kommer ind og ser værelset, så kan I lige hurtigt se en video her, hvor vi altså har malet det hele. Og det gjorde vi i går, vi brugte den hele dagen på at male, så det kan I lige se først. One step forward, two steps backwards, yeah. Immature lover who don't use big words, yeah. Og nu tænker jeg, at I kan se værelset, som det er nu. Man kommer altså ind her, og så kommer jeg til at have fjernsyn her. Og så der er lige en mega god udsigt, hvor at Moody og Chokker altså ikke er med at tage sengen ind. Og så kommer min seng til at være her, og så er vi lige gang med at bygge noget her. Og så er der også allerede nogle af mine ting herinde, som I godt kan fornemme, kommer det til at blive lidt tøjagtigt. Og så har vi altså som sagt malet min væg og malet det hvidt. Det er altså bare noget mega fint, og jeg er virkelig glad for mit værelse. Så nu skal vi egentlig bare i gang med at bygge. Oh god, hvor lækkert, Naja. Oh my god. Wifey. Ej, hvor er vi heldige. Vi var rigtig bange for, at sengen ikke kunne komme op på grund af trappen er meget smal. Men det lykkedes os, og nu kan vi sove her først eller noget. Mig, Johanne og Gustav, vi skal til at bygge den her kommode, hvis den lige... Den her meget fine kommode, der hedder Kullen! Og den skal så stå der måske, og vi har allerede bygget den der... Det der skriver, og mig og Johanne, vi byggede den der helt alene i går, så vi er ret gode. Og sengen er kommet ind, så nu skal vi egentlig bare tage og bygge igen. Johanne, hun så jo som sagt og arbejder hårdt imens Gustav og jeg, vi laver absolut ingenting. I mellemtiden, imens Johanne har lavet et eller andet, så har jeg bestilt Volt til os. Vi har lige bestilt Mac'en, så det, altså Mac'en er seriøst lige derovre, sådan foran vores hus-agtigt. Men alligevel så kommer det først om 31 minutter. Så vi sidder bare spændt og venter på vores mad. Så det var også uhyggeligt. Så vores mad kommet, og det tog, hvad var det, det tog? Det tog faktisk præcis 35 minutter, så det var fint. Ministeret var der om vloggen. Ja, det, nu har vi i hvert fald fået frokost, og Johanne hun er ikke kommet meget, meget videre. Ja, fordi den er svær at hjælpe mig. Ja, den er. Ja, men vi har virkelig prøvet alt alle sammen, for at det fungerer. Men det har virkelig hjulpet meget. Nu har vi lige rykket alt det her ind. Vi har rykket fjernsynet ind, og vi har fået alle af Nayas alt muligt ind. Og Johanne og Naja er stadig i gang med den der kommode. Ja, det tager lang tid. Mm. Nu er pigerne lige ved at samle den sidste skuffe, og jeg laver ikke rigtig noget, fordi jeg kan ikke finde ud af det, så... Ja, vi er bare sådan nogle handy romance. Ja, 100. Så er vi altså langt om længe færdige med alle møblerne cirka. Vi mangler selvfølgelig stadig med dekoration og gulvtæppe og så videre. Men selv hvis møblerne er færdige, jeg tænker lige, I kan se det. I skal ikke have det der rod og lav, det kan man jo ikke. Resultatet, mor. Så kom, jeg filmer lige. Oh my god, det bliver spændende det her. Det bliver meget spændende. Og vi har bygget det hele selv. Og brugt hele dagen på det, Hanne. Og i går. Ja. Wow. Er det ikke flot? Ej, det er virkelig flot, mor. Og så skal spejlet stå imellem. Ja. Ej, det er virkelig fedt. Ja, er det ikke? Okay, ja. Ja. Det falder nok sammen i morgen, men altså, det vil I være dygtige. Ja. Vi har klaret det hele selv. Ja. Det har virkelig også taget lang tid. Vi har seriøst i går brugt mig og Hanne bare halvanden time på den der. Men det kan godt være, at I morgen lige skal samle sådan en der til mig. Ej! Gustav er lige på toilet med mig og Johanne. Vi har lige lagt make-up, og det synes vi bare er hyggeligt, så det har vi lige gjort. Og vi har altså gjort det med mit lille skrivebord og spejlet. Yeah. Det er blevet testet af, og det er altså bare mega godt. Og hvad er klokken? Er der noget? Den er måske 6:30, jeg ved det ikke.
Men vi vil i hvert fald måske gå en tur ud i byen med Minino, for byen er jo lige dernede. Og så vil vi måske lige gå i Rema, fordi det er 5 minutter væk, og handle noget snacks til i aften. Og så kommer vi hjem og bestiller noget mad, tænker jeg. For det kan vi også have en hadet. Det er jo bare plus penge, plus penge, plus penge. Mutti og Fadi, de er lige ude at spise, så vi er egentlig alene hjemme lige nu. Så det skal vi selvfølgelig benytte ved at gå også. Det er dagen efter, og i dag der er det den 30. Det er lørdag, klokken den er 3 eller 4, jeg ved det ikke. Og mig og Johanne, vi har været i Jysk, Gus, og han er taget hjem, som I nok godt kan se. Så nu er det bare mig og Johanne. Og vi har som sagt været i Jysk, og har købt et par ting til værelser. Så jeg tænker lige, at vi kan lave et lille haul. Sådan her falske blomster, eller nej, tørre blomster. Ja, tørre blomster. Vi kan lige se dem tæt på. Som vi sikkert ikke kan tåle, men det er også okay. Og dem her. Og en lille. Ja, som kan stå inde på den der kommode, vi samlede i år. Så en her til sengedyne. Hedder det ikke sengetæt? Sådan et her med sådan noget blomstermønster. Det er virkelig pænt. Mm. Og til det, så er der... Og to pyntepuder til. Ja, som matcher. Så det kommer til at se mega flot ud i sengen. Så er vi nogle... Bøjler. Ja, bøjler. Til Omar-regionen, som er herovre. Eller Tørstedsted-regionen. De her, som også er til pynt, yes. Så plastik, men stadig. Ja. De er også bare sådan nogle tørrede blomster. Nej, plastik, mener jeg. Så et fin vase. Yes. Og en til. Og en til vase. Yes. Var der mere? Og så gik vi lige lidt slik et eller andet. Det, vi vil tage nu, det er egentlig bare at dekorere værelser. Så tænker jeg egentlig bare lige, at I kan få et lille før- og efterbillede. Og Mini, hun begynder også at komme godt på plads. Hun begynder faktisk at vende sig til huset. Og det er faktisk gået meget hurtigt. Er det ikke det, Mini? Mini? Er det ikke gået ret hurtigt? Så det her, det er før, inden der kom dekorationer. Nu er klokken 18.22, og mig og Hanne har arbejdet i lang tid på at gøre mit værelse nogenlunde mere hyggeligt end det er, men der er selvfølgelig stadig papkasser, og alt tøjet ikke på plads, og vi mangler selvfølgelig stole og gulvtæppe og sådan noget. Indtil videre ser det sådan her ud. Det der rød, det skal I slet ikke tage af. Så som I nok godt kan fornemme, så mangler der selvfølgelig rigtig mange ting, men indtil videre så ser det altså sådan her ud, og jeg er meget tilfreds, synes det er blevet mega hyggeligt. Så lige om lidt, der skal vi have aftensmad, vi skal have lasagne, og jeg synes det er et velfortjent måltid, fordi vi har virkelig bare knoklet i dag. Yeah. Klokken er nu 7:04, og Johanne hun sidder lige med min computer og er i gang med at se om hun kan dele internet, fordi vi får først internet den 1. april. Så det er virkelig træls. Men noget godt er, at vi har fået mad, og vi har fået lasagne, så det vil mig og Johanne til at spise nu. Johanne og jeg har spist færdig, og hvad er klokken nu? Den er 20:34. Så nu vil Johanne og jeg egentlig bare se One Day. Jeg har aldrig set den, men jeg synes, den er så god, at Johanne også kan se den. Mm. Så vi begynder bare på den miniserie nu, og så tænker jeg først, at vi vender tilbage enten sent i aften eller i morgen tidlig. Ja. Godmorgen. I dag der er det søndag den 31. marts 2024, og klokken er 11:55. Vi har været til gudstjeneste, og det tog lige halvanden time, for der var bare lige tre barnedåb. Det var bare mega spændende. Så efter det følte vi, at vi skulle have et velfortjent måltid, så hvor endte vi henne? McDonald's. Så skal vi egentlig bare spise. Nu er jeg egentlig ved at være godt og grundigt færdig med mit værelse, men der mangler så stadig nogle ting. Der mangler stadigvæk nogle gulvtæpper og... nogle små ting, sådan opbevaring og sådan noget. Der mangler stadig nogle ting, så værelser er altså ikke helt færdigt nu. Det skal I lige huske. Jeg tager lige brillerne af, kan mærke, at I går ind. Men som sagt, så er værelser ikke helt færdigt nu, så det skal I lige hurtigt huske at have op i hjernen. Når I ser værelser, men indtil videre, så synes jeg i hvert fald, det er blevet rigtig flot. Lad os komme ind og se. Så, man kommer altså bare ind her, og så er der det her, der er stadig en rose for en konfirmation, og igen, det er stadig lidt rodet, og den her, den skal også pakkes ud, og der skal sættes LED-lys op i LED-lys op hele vejen rundt i hele mit værelse og sådan noget. Der mangler stadig mange ting, så vi er altså ikke færdige nu. Men det her, og jeg har fået hugget de her flotte billeder op, og her i vindueskammen kan I nok også godt fornemme, at jeg overhovedet ikke er færdig. Det der billede, det skal hænges op, og
det der, det skal slås til, og der er stadigvæk det der, det skal også hænges op og sådan noget. Så det er slet ikke på plads endnu. Så har vi min flotte seng, og her skal der også være billeder igen. Det er ikke helt færdigt. Og jeg skal selvfølgelig også have nogle andre natbord. Det her, det er bare lige nu. Og den der stol, den tror jeg heller ikke, den skal stå der. Det er meget random. Så har vi min vindueskarm, hvor jeg så også, den skal nok ikke være der. Hvor jeg også har lavet nogle ting, mine smykker og de her fine ting og en masse smykkeæsker. Og så har vi min flotte kommode, hvor den ene skuffe ikke lige kan lukke, så jeg ved ikke lige, hvad der sker med den. Den der skal jeg have et andet sted til, og det der, det skal bestemt heller ikke stå i den her. Men lige pt. Ser det sådan her ud. Og så har vi mit spejl, som jeg også har fået op. Og mit flotte tøjstativ. Igen, der skal jeg også have nogle ting der og nogle ting deroppe. Og de her, de skal fyldes ud med nogle rigtige ting. Det der, det skal ikke stå der. Så har vi mit make-up-bord, som jeg virkelig også bare er tilfreds med. Om man kan tænde lys og i alle mulige forskellige farver og sådan noget. Jeg er virkelig tilfreds med, hvordan det er blevet. Men samlet set, så er det herinde i mit værelse. Og jeg er faktisk godt og vel tilfreds. Jeg havde faktisk downloadet sådan en app på min telefon, hvor man selv kunne style sit værelse. Og det er altså præcis sådan her, jeg havde designet mit værelse ind på den der app. Det er ret vildt. Jeg havde altså også taget sådan en her kommode, og det der skrivebord, og tøjkommode, og min seng, og alt det herovre. Så det er altså ret vildt. Der er selvfølgelig lige nogle ting, som ikke helt ligner, men det ligner altså rigtig meget. Det var altså alt for den her video. Altså, jeg tænker nok, der skal komme nogle flere videoer, hvor jeg gør resten af værelset færdigt. Det må vi jo se, det må vi jo håbe. Men det var egentlig alt for den her video. Jeg håber, I har nydt den. Det har jeg i hvert fald. Jeg synes, det har været en virkelig hyggelig proces. Jeg håber altså, at I har nydt at være med i processen. Men tusind tak, hvis I med den her video, og så ses vi bare i næste video. Eller omlagt, ved det, hvordan det er med. Hej!